Det er tid til et indgreb. Vi skal en tur et specielt sted hen. Yes, så har vi lavet vores cykel klar her. I gamle dage havde man jo budcykler her på Vesterbro, som blev brugt til fornuftige ting, som for eksempel at bringe noget ud til mennesker. I dag bliver budcykler brugt til at reklamere for et eller andet. Super trendy. Jeg synes, det er tid til at genopfinde budcyklen. Denne gang handler det ikke om at levere mælk og kaffe og cigaretter. Det handler om at levere kultur. Det her, det er en del af en by, der hedder København, og det er en del, som indtil videre har ligget ud til det frie vand, som i princippet er alle københavners. Og det vi skal nu, det er at sige farvel til vandet, officielt. Det er jo sådan, at der skal bygges ud i vandet nogle øer, som bliver lavet af det, de graver op fra metrobyggeriet. Så skal der bygges nogle høje huse. Som er beregnet til mennesker, der har råd til at bo ud til vandet. Det er ikke sikkert, der kommer til at bo nogen. Så det her, det er et farvel til havnen, men det er ikke kun et farvel til havnen. Det er også et farvel til det, som vi kalder demokrati. Demos betød jo folket. Så demokrati, det skulle være folkets styre. Men det her, det er så et eksempel på, hvordan det ikke er borgerne i København, der er med til at styre, hvad der sker. Men det er nogle andre mekanismer. Og så er jeg faldet over den her ting, og den skal vi lege med. Thank you.
Thank you.